Hej Moster, og hej Jan, hvis du også lige lytter med om i baggrunden. Nu skal vi fortælle dig om et problem, Moster. Og det relaterer jo til dig, fordi vi ved jo, du er fodboldfan. Vi kan ikke lige huske, hvad for et hold det er, du støtter, men here it goes. For der er nemlig det problem, at når holdene de er ude og spille europæisk fodbold, det vil sige Europa League eller Champions League, så rejser fansene jo med rundt til de kampe. Men man kan bare ikke være sikker på, hvordan man bliver behandlet af politiet til alle de kampe, fordi det er jo et andet land, man kommer til, og politi er jo forskellige. Lad os give dig et eksempel fra den virkelige verden. For nylig, der var FC Midtjylland, de var til en kamp i Napoli, og det var omkring 100-150 stykker i alt, der var med. Det var altså ikke mange, og det var ikke det, man kalder hooligans, skal vi sige det sådan. Det var lidt middelaldrende og lidt forskellige. Vi har snakket med Dorte, en af medlemmerne af fanbestyrelsen i FCM, og hun kan fortælle, at de kommer ned til Italien, og det er egentlig meget roligt. Der er nogle italienske betjente, der bare sådan snakker med dem og sådan. Men når de skal afsted til kamp, jamen så er det lige pludselig kampklædt politi, der kommer, og de bliver visiteret, inden de skal i bussen, og alt bliver gennemrodet og kigget igennem. Og der følger kampklædt politi med dem hele vejen til stadion, selvom de jo egentlig bare er en flok middelaldrende danskere, der skal ind og se lidt fodbold. Og som vi også snakkede med både Dorte om, og også andre om, så kunne det jo godt give konfrontation og sådan noget. Altså når der lige pludselig kommer kampklædt politi, man er vant til noget andet. Så det er lidt af et problem. Der er også flere ekstreme tilfælde. I artiklen skriver vi lidt om et Chelsea-tilfælde, der endte med peberspray til en almindelig dansk pige. Så altså kernen i det her, det er, der er forskelsbehandling ude i Europa. Man kan ikke helt være sikker på, hvad man får. Men det gode er, Moster, der er jo faktisk en løsning. Og det er jo mere ensretning. Vi har snakket med en forsker, der ved meget om det her. Jonas Havelund hedder han. Han siger også, det er jo et problem, når der er de her ting, man føler sig usikker på. Han siger også, altså, nogle gange har det været op at vende, når man skulle have fælles europæisk fodboldpoliti. Det virker urealistisk, siger han også. Men løsningen er mere ensretning. Og netop Jonas Havelund har vi også snakket med, fordi han kender meget til det danske dialogpoliti. Det er en model, vi har haft meget stor succes med her i Danmark. Du kender det nok selv, når du har været på stadion, at betjente siden cirka 2008, der er de blevet mere dialogorienteret. De har dresset lidt ned. Der er ikke så mange hjelme mere, der er flere refleksvest. Så nu handler det sådan lidt mere om at møde fansene, hvor de er. Har mange snakket med dem inden og efter kampene, som er en mere integreret del af, hvad der foregår. Og på den måde, så er der også sket en kraftig fald. Man kan se det i danske statistikker på, hvor mange tilfælde af vold der er til fodbold. Og den model er ved at udbrede sig til Sverige. Efter der var et dødsfald på tragisk vis i Malmø i 2014, så vidt vi husker, så er den udbredt sig nu. Jonas Havelund er med over at undervise i den model. Og den er ved at sådan bide sig fast i Norden, og også delvist i England, der tidligere har haft hooligan-problemer. Og det er jo faktisk her, at EU de kan komme ind i billedet. Det er her, de kan spille en rolle. Fordi det er nemlig dem, der kan være forumet for sådan en løsning. Tidligere, der har de nemlig oprettet det, der hedder nationale kontaktpunkter i politiet. Det lyder jo lidt kedeligt for dig, Moster. Det ved vi godt. Men det betyder sådan set bare, at alle EU-lande nu, de har en enhed i deres politi, som man holder kontakten med, og som kan koordinere alle de her fælleseuropæiske kampe, og sikkerheden ved dem. Det har allerede hjulpet noget, må man sige, og EU har også udviklet en håndbog til politiet, som de kan bruge til de her kampe, til at udveksle information og sådan, så der er en procedure for, hvordan det foregår. Og så er der også sådan noget, der hedder CEPOL. Ikke at forveksle med Europol dog, fordi der er faktisk en nylig lov, som har gjort, at de ikke er lagt sammen. CEPOL, det er sådan en uddannelsesinstitution, og det her kunne være forumet for udbredelsen af mere ensrettet politi, hvis de bliver uddannet ens. Men Moster, nu er jeg kommet vidt omkring, men alt i alt så vil jeg bare sige, det bliver spændende for dig at læse den her artikel. Der er lidt spændende ting, lidt perspektiver, der er noget historie i det, og der er vigtigst af alt, der er jo
det handler jo om fodbold. Det ved vi jo, du godt kan lide, Moster. Men læs endelig med.